Nicolaj Wael, det bliver en 4-2 sejr på hjemmebane her i årets sidste kamp imod Dalum IF, og det kommer især på baggrund af en rigtig god start på første halvleg, hvor vi får en 3-0 efter 25 minutter. Var det en del af gameplanen, at vi skulle ud og gøre ondt på dem med det samme? Ja, det var i hvert fald en del af planen, at vi gerne ville være rigtig aggressiv på dem også. Hvis man kan forudse, at man kan komme foran 3-0 efter 23 minutter ved at være aggressiv, så vi kan selvfølgelig gerne gøre det hver gang. Men altså, vi får overtaget lige for det første fløj i dag, og for mulighederne for os, specielt omkring vores højre side med Simon, at vi får lov til at angribe godt og grundigt derudefra også, ikke? Simon får slået et perfekt indlæg til det første mål også, og det giver selvfølgelig noget ro, det der med at komme foran. At vi så får scoret yderligere både til 2-0 og 3-0 inden for 23 minutter, det var jo en fantastisk start for os, og den var vi selvfølgelig rigtig glade over. På trods af den her 3-0-føring, så virker det ude fra min plads i hvert fald til, at første halvleg den bølger utrolig meget frem og tilbage i angreb på angreb i begge ender. Hvordan var det som cheftræner at stå derude og følge med i det? Jamen sådan vil det jo blive, når det er to meget offensive hold, der spiller mod hinanden. To træner, som der også har en offensiv tilgang til det, og så kan det ikke undgås, at der vil komme meget frem og tilbage. Jeg synes, Dalum spillede en rigtig fin kamp. De har en god angriber, deres lille 21'er. Var en fantastisk spiller, der gjorde det rigtig svært for os. Og når det er to hold, der rigtig gerne vil angribe, så bliver det nogle omstillinger. Man når sjældent at løbe hjem med ret mange folk ad gangen. Og så betyder det jo netop det, når du mister bolden, ikke? Og så er man som regel i undertal. Dalum havde deres muligheder i første halvleg også, ikke? Og for os roret, men jeg synes alligevel, at vi bevarer en anden coolness hen over halvlegen, og for os rettet nogle ting til. Kommer rigtig fint ud til anden halvleg, så får de skruer til 2-3, så bliver det selvfølgelig lidt spænding omkring tingene. Jeg synes alligevel, at til sidst får vi jo samlet os fint, og da de begynder at skulle åbne sig noget mere, så får vi de omstillinger, der skal til. Du havde understreget inden, at den her kamp, det var ikke liv eller død, men den var selvfølgelig vigtig i tabellen. Hvad for en følelse står du så med her nu, hvor vi har slået et hul ned til Dalum på 6 point på 7. pladsen? Men det er jeg selvfølgelig rigtig glad for os, fordi vi på et tidspunkt var 7 point foran, der mækker en bedre målscore også. Dalum så spillet nogle fine kampe og kommet lidt ind på os. Jeg synes, det havde været lidt ærgerligt, hvis vi skulle have stået og smidt det forspring, og nu kommer vi med 6 point og gå på ferie med den også, ikke? Vi har mødt hinanden indbyrdes også nu her, så det er selvfølgelig rigtig godt. Der er selvfølgelig stadigvæk lang vej endnu, men 6 point med det program, vi har tilbage, det ser rigtig fornuftigt ud. Og så også lidt på baggrund af, at jeg synes, at Dalum spiller noget rigtig god fodbold, og det er et rigtig dygtigt hold, så det er også et hold, som der også kommer til at få en sejr nu, det er jeg slet ikke i tvivl om. Tak skal du have.